Her har vi Brenda, og Brenda er en ny vinterstøvle i vores vintersortiment. Den er en del af vores Zero Heel udvalg, og det vil sige, at de er helt flade i sålerne. Og det har en kæmpe fordel, at når barnet bevæger sig, så vil det være ligesom helt almindelig balance, som de har, når de er barefodet. Altså den her balance, som vi selv kender, når vi går rundt og kan sprede tæerne og kan få balancepunktet tilbage, i stedet for at vi bliver kørt forover. Det er også her, vi har den bedste styrke, så det er en helt naturlig motorisk udvikling af barnet. Igen, helt flad på sålen. Den har en helt naturlig bunkerfitting, som gør, at vi har et smallere hælgreb, som giver et godt fæstende. Og så har vi pladsen ud foran, hvor vi kan sprede tæerne, og vi kan bevæge dem helt naturligt, altså den her højde på selve forfoden, hvor at børnene får balance ved at bevæge tæerne. Brenda er produceret i læder udvendigt, og læder er et meget slidstærkt materiale. Det er også et meget åndbart materiale og et fleksibelt materiale. Lige den her variant har så en coating også, således at der er noget glimmervariant, men ellers kan man også få den i kerneskin. Indvendig er den fodret med et lammeskin, så faktisk skinsiden er med, plus man har lammeskinnet, så det er en meget, meget termoisoleret støvle, det her, som med sikkerhed holder dit barn varmt hele vinteren. Den er udstyret med en lynlås på siden, som børnene nemt selv kan få ud af at åbne op. Der er et godt indstep i selve støvlen, og så indeni, der har vi selvfølgelig en indlægssål, som I kender det fra os. Vi har lavet en ny konstruktion af sålerne, således det er en tokomponentssål, hvor at der er kork i bunden, og så er der simpelthen uld på toppen. Kork har en masse fordele, og det bliver en af dem, det er, at det er meget fleksibelt, som I kan se her. Det bevæger sig naturligt med barnets gang. Det er også et meget, hvad kan man sige, stødabsorberende materiale, således at det er behageligt for børnene at gå på. Det er også temperaturregulerende. Det er åndbart, således at sveden kommer væk fra foden. Og så har det altså også den fordel, at det isolerer fra selve underlaget, således at kulden ikke kommer op. Vi har dem lidt tyndere såler, når vi snakker de her meget, meget fleksible såler, men til gengæld så har vi en indersål, der så også isolerer fra bunden af. Voksetillægmæssigt, der er det her typisk til det lidt større barn, netop fordi der har en lynlås, så vi vil sige 1,2 til 1,5 cm voksetillæg. Og der er selvfølgelig en fordel, at man kan tage sålen ud, således man kan placere barnets fod på og se, hvor meget voksetillæg der så tilbydes på netop den her størrelse, man nogle gange har valgt at prøve af. Derudover så er det vigtigt, at bredden bliver tilpasset, altså man sikrer sig, at man køber en støvle, hvor barnets fod ikke går ud over selve indersålen. Så sålen ud, tjekker om barnets fod kan være på sålen, kan den det, så er det helt rigtige valg til den op det barn, eller til jeres barn. Det er en praktisk støvle, og derfor så er det selvfølgelig også klart, at den skal være vandtæt. Så udover at den er isoleret fra varmen, så har vi det her lille logo, som er et lille gummilogo, og finder man det på en bunkerstøvle, så ved man, at den er vandtæt. Ja, det var Brenda.